Det kan jeg godt følge dig i. Altså hvor man lige siger, for eksempel krav til protokoll. Ja. Hvad er vores krav til protokoll? Ja, det kunne man selvfølgelig godt sige. Altså sådan noget som, hvad kan det være, krav til? Altså det der er pålødighed, ikke? Ja. Hvad for nogle krav har vi taget til vores protokol? Har du nogle krav? Har vi startet nogle krav i vores protokol? Ja, det kan godt være. Skidt. Design og slet analyse. Nu kommer der problemer. Nu kommer der problemer. Det er noget, vi vist med lyd på, tænker jeg. Gør det? Og du gjør det. Hvad er problemet? Der er ikke kommet noget. Det er UN, der kommer der. Den er sej, den drejer til venstre heroppe. Der lå den syg. Så døde. Nej, man. Så ret den lige. Hvis den har haft hænder, så er den stabbet den. Var det ikke fint nok? Ret den, ret den. Hvad var det for en? Etteren. Den skal stå der, ikke? Jo, du skal virve den først. Hvad var det? Det var... Kør den bagud, så sensoren peger hen.